Ja, så tror jeg lige, at vi også starter en lille video til Benjamin. Nu har du taget så mange videoer, så nu vil vi også lige tage en lille video. Så vi starter i vores lejlighed. Jeg er indenfor, som du kan se. Jeg synes bare lige, at jeg vil pege kameraet ud, så I kan se, hvordan vejret er. Det er ikke så specielt en dag, men i morges cyklede meget natteligt ned til supermarkedet, og så handlede vi lidt, og så cyklede vi hjem igen. Og nu har jeg været ude og få klippet mit hår. Så kan I se, der er ikke skiftet så meget, men Benjamin, dem har du ikke set, tror jeg. Vi har 2 nye kommoder. Se, 1, 2. Og så ellers kan du vist genkende det hele, men vi har et nyt fjernsyn. Kan I bare se. Kan I bare se, Bunji, og se, hvor tynd den er. Bare se. Ja. Se, vi har en sofa, hvis har du set, Benjamin. Vi har stillet dem op sådan på en ny måde, du kan se. Så skifter vi lige til engelsk. Hi, Nat. What are you doing? Cooking. What are you cooking? Curry. Good. Cooking curries. I'm just having a few beers. Good, look. Got my beers in there, all lined up. That's the order I'm going to consume them in. Let's see what Porky's doing. Chopping some onions. Chopping onions. There's the car, Ben. See, look, still working. Because I've not driven it yet. Because Nat hasn't driven it yet. Yep. I think we'll finish there. A nice short one.